Vi står her foran Svendborg Byret, hvor 3 unge netop har forladt retten. Vi står her foran byretten i Svendborg, hvor 3 unge dømt for voldtægt netop har forladt retten. De 3 unge er blevet dømt for voldtægt på en 16-årig bevidstløs pige, og deres dom, der består af 6 måneder ubetinget fængsel, har bagt stor diskussion i medierne om, hvorvidt Danmark straffer de kriminelle på den rigtige måde. Ja, det er et rigtig bredt spørgsmål, og jeg er sikker på, at hvis politikerne havde svaret på det, så havde vi allerede set ændringer allerede nu. Der findes 4 formål, hvorfor vi straffer kriminelle. Det er afskrækkelse, uskadeliggørelse, resocialisering og gengældelse. Og det vil jeg hurtigt lige resumere op for jer, så I lige får et indblik i, hvad det egentlig er, vi straffer efter. Afskrækkelse, det er en måde, hvorpå at man forebygger kriminalitet. Det drejer sig om at skræmme den enkelte borger fra at begå kriminalitet, og også afskrække dem fra at begå kriminalitet senere hen. Afskrækkelse lægger også vægt på at øge omkostningerne, så folk ikke laver de her rationelle handlinger. Uskadeliggørelse, det drejer sig om at forhindre en person i at begå kriminaliteten i situationen. Det vil fx være DF Ungdoms kampagne af medicinsk kastration af pædofile, så de ikke kan gøre nogen harm over for børn. Resocialisering, det er noget, den siddende regering lægger stor vægt på. Det handler mere om at forarbejde og undgå, en person begår kriminalitet, og rehabilitere efter et fængselsophold. Gengældelse derimod, det handler om at genetablere balancen mellem offer og gerningsmand. Den her rolle, den tager samfundet. Det er ligesom deres del i den her samfundskontrakt. Diskussionen den lyder så på, hvilken af de her formål, der egentlig er den rigtige måde at straffe kriminelle på. Og jeg ved, at du inde i studiet har en række politikere, der er klar til at diskutere lige præcis det her emne. Er det ikke rigtigt? Kriminalitet sker hele verden over, og det her ser også tydeligt i det danske gadebillede. Der er af loven blevet sat nogle retningslinjer for, hvordan man som individ skal begå sig i det danske samfund. Lad være med at smile. Kriminalitet sker hele verden over, og det ses også tydeligt i det danske gadebillede. Der er loven blevet sat nogle retningslinjer for, hvordan man som individ skal begå sig i samfundet. Men det er dog ikke alle lovovertrædelser, man ser som kriminalitet. Hvis man f.eks. sidder 2 på en cykel, er det ikke en lovovertrædelse, men bare en færdselsovertrædelse af loven. Nu starter du. Okay. Kriminalitet sker også hele verden. Skal du bare lige kigge på kameraet? Ja. Kriminalitet sker hele verden over, og det ses også i det danske gadebillede. Der er loven blevet sat nogle retningslinjer for, hvordan man skal opføre sig. Det er ikke alle lovovertrædelser, man ser som kriminalitet. Hvis man f.eks. sidder 2 på en cykel og bliver opdaget af politiet, har man overtrådt færdselsloven, og man får en bøde, men dette anses ikke for kriminalitet. De fleste danskere har dog begået en form for kriminalitet, og man ser ikke sig selv som kriminel. I et fælles samfund er det vigtigt med fælles grænser, for at borgerne kan føle sig sikre. I forbindelse med dette er der blevet oprettet det, man kalder samfundskontrakt. Staten har til opgave at beskytte borgerne, uden at misbruge sit monopol på magt. Der er dog rigtig mange grunde for, hvorfor folk begår kriminalitet. En af grundene er, hvis det er rationelt. Og det her betyder så i korte træk, at den kriminelle overvejer fordele og ulemper, før man begår det ved kriminalitet. Man opvejer så at sige omkostningerne, og her er det vigtigt at nævne, at det ikke kun er en form for bøde eller fængselsstraf, men det er også omkostningerne ved, at familie og venner hører om kriminaliteten, og det tæller også i overvejelserne. Det er altså fornuften, der træder i kraft her. Modsætning til det rationelle er det irrationelle. Her er man ikke styret med sin fornuft, men man er styret med følelser. Det rationelle menneske vil ikke gå ind i en butik med overvågningskameraer og stjæle, men der vil alligevel altid være tyveri på steder med overvågningskameraer. Tyven tror ikke, han eller hun vil blive opdaget. En anden grund kunne også være, at man ikke har høj nok intelligens til at regne ud, hvad konsekvenserne vil være af den kriminelle handling.
Og nu vil jeg give den videre til min kollega, som står foran Svendborg Byret og klar til en opdatering i sagen om voldtægten på den 16-årige pige. Det er mig her. Ja, okay. Voldtægtssagen fra Svendborg har for alvor blusset op i debatten om kriminalitet og straf i Danmark. Nogle politikere og borgere raser over den lave straf, som de mener er alt for lav, mens andre er skudt over systemet. De kan sætte ind over for disse drenge noget før. Er de her drenge sluppet med en alt for lav straf, og straffer vi overhovedet danske kriminelle på den rigtige måde? Ja, det er nemlig rigtigt nok. Det er lidt underligt at starte sådan noget. Ja, det er nemlig rigtigt nok. I studiet har vi i dag besøg af Trine Bramsen fra Socialdemokraterne, Carsten Lauritsen fra Venstre og Pernille Skipper fra Enhedslisten og Simon Ammitzbøll fra Enhedslisten. Velkommen til jer. Ja, det er nemlig rigtigt nok. I studiet har vi i dag besøg af Trine Bramsen, som er fra Socialdemokraterne, Carsten Lauritsen, som er fra Venstre, Pernille Skipper, som er fra Enhedslisten, og Simon Emil Ammitzbøll, som er fra Liberal Alliance. Velkommen til jer. Vi står her med en sag om 3 unge drenge, der hvis man går ud fra anklageskriftet skiftevis har voldtaget en kun 16-årig næsten bevidstløs pige, der har lagt sig til at sove på grund af for høj alkoholpåvirkning. Det lyder ramaskrig over den utrolig lave straf, som ovenikøbet er ubetinget. Hvad mener I om det? Nu? Ja, i Enhedslisten der mener vi, at alle borgere skulle kunne leve og færdes trygt i landet. Enhedslisten støtter i stedet en langsigtet forebyggende indsats. Derfor skal alle sikres mulighed for uddannelse, arbejde og bolig. Mennesker skal behandles ordentligt og blive ansvarlige for både fællesskabet og hinanden, og for at forebygge kriminalitet er det desuden nødvendigt at opsøge og støtte børn, unge og familier, som står i en vanskelig situation. Et opgør med den ansvarlighed, som der præger alle politikere, og som ikke tager fat om de reelle problemer, men i stedet forsøger at overgå hinanden i hysteriske meninger om strengere straffe. Action. Carsten Lauritsen, nu hører du, at løsningen på forebyggelse ifølge Enhedslisten er tidligere indsatser i både hjem og skole, og allerede sikrer, at de unge ikke kommer ud på en kriminel løbebane. I år 2001 gennemførte du sammen med de konservative en række markante ændringer i straffeloven, hvor den gennemsnitlige straf for vold og hensynsløs kørsel med følgende personskade steg. Men du kan jo se, at udgangspunktet for liberalismen er, at vi anser mennesker for at være rationelle. Så derfor må vi jo regne med, at hårde straffe virker afskrækkende på folk. Og at hårde straffe på denne måde er kriminalitetsforebyggende i sig selv. Og hvis konsekvensen ved at blive taget fra f.eks. tyveri eller mord er tilstrækkeligt stor, så vil det ganske enkelt afholde flere mennesker fra at begå forbrydelsen. Og Venstre mener, at det er afgørende, at domstolene har mulighed for at idømme hårde straffe for kriminalitet, samtidig med, at der er alternativer til fængsel. Ja, men prøv at høre her. Nu kan vi jo generelt se, at straffene overhovedet ikke er faldet. Ej, noget. Men du kan jo se, at udgangspunktet for, at liberalismen er... Men du kan jo se, at udgangspunktet for liberalismen er, at vi anser mennesker for at være rationelle. Derfor må vi også regne med, at hårde straffe vil virke afskrækkende på folk, og at hårde straffe på denne måde er kriminalitetsforebyggende i sig selv. Hvis konsekvensen på denne måde... Men du kan jo se, at udgangspunktet for liberalismen er, at vi anser mennesker for at være rationelle. Derfor må vi også regne med, at hårde straffe vil virke afskrækkende på folk, og at hårde straffe på denne måde er kriminalitetsforebyggende i sig selv. Hvis konsekvensen ved at blive taget for f.eks. tyveri eller mord er tilstrækkeligt stor, så vil det ganske enkelt også afholde flere mennesker fra at begå forbrydelsen. Og vi mener i Venstre, at det er afgørende, at domstolene har mulighed for at idømme hårde straffe for kriminalitet, samtidig med, at der er alternativer til fængsler. Men, Carsten Lauritsen, hvis du generelt mener, at hårde straf virker, hvorfor er kriminaliteten i Danmark så ikke faldet de seneste årtier? Du kan jo tydeligt se på den her statistik her, at kriminaliteten er steget. Ja, men det er der flere forskellige årsager til. I liberal optik er den mest udslagsgivende årsag, at samtidig med, at visse straffe er blevet sat op, så er velfærdsstaten ligeledes vokset. Problemet med velfærdsstaten i Danmark er som bekendt, at alle har ret til sociale ydelser. Også selvom du egentlig godt kan klare dig selv, eller er blevet dømt 3 gange for tyveri. Som kriminel i velfærdsdanmark behøver du reelt ikke at frygte noget lige på nær fængslet. Når man har afsonet sin straf, kan du være helt sikker på, at du nok skal klare dig med statens hjælp. Med andre ord har personen ikke reelt noget på spil. I andre lande, hvor offentlige ydelser kun gives til de allermest trængende, der har det enkelte individ et langt større incitament for ikke at begå kriminalitet. Og hvis vi i Danmark havde sådan et samfund, så ville kriminelle nemlig skulle ud og søge jobs efter afsoning. Og en plettet straffeattest vil ikke ligefrem øge jobmulighederne, hvilket for nogen virker endnu mere afskrækkende end fængslet. Pointen er simpelthen, at vores lovændringer om øget straf ikke nytter noget, hvis velfærdsstaten ikke afspejler, at kriminelle skal have de her hårde konsekvenser.
Jamen selvfølgelig, jeg kan jo give dig ret, Carsten Larsen, i, at kriminalitet skal have store konsekvenser. Det tror jeg, vi alle sammen kan. Men kernen i socialdemokratisk retspolitik, jamen det handler om, at færre bliver offer for forbrydelser. Det handler om, at samfundet skal forebygge kriminaliteten så vidt muligt, så forbrydelsen overhovedet ikke finder sted. Og i de tilfælde, at kriminaliteten så finder sted, jamen der skal jo selvfølgelig være øjeblikkelige konsekvenser. Samfundet skal straffe kriminelle handlinger, men vi vil også gerne have, at straf skal være straf, så det virker, og ikke bare være en passiv opbevaring i fængslerne. Tidligere effektiv forebyggelse skal således følges af hurtige konsekvenser ved lovovertrædelse, så både offer og kriminel oplever et hurtigt arbejdende retssystem, der tager kriminaliteten dybt alvorligt. Jeg mener generelt, at alle straffe skal være meget højere. Selvfølgelig er der forskel på de forskellige straffe. Det kommer an på, hvad man laver af kriminelle gerninger. Men alternative straffemetoder bør tages i brug, når det drejer sig om mindre forbrydelser, så forbryderen resocialiseres og dermed ikke begår forbrydelsen igen. Større forbrydelser som vold, mord, incest og voldtægt og pædofili bør dog straffes rigtig hårdt, både af hensyn til borgernes sikkerhed og vores retsfølelse. Ja, men gang på gang beviser det jo, at de strengere straffe fejler sig. Al erfaring med at bekæmpe kriminalitet viser, at årsagerne til kriminalitet skal findes i økonomisk ulighed og sociale problemer. Vi vil ikke finde os i, at samfundet bliver mere og mere utrygt på grund af den stigende ulighed, og at de ansvarlige politikere i stedet råber om strengere straffe, som i bedste fald er virkningsløst, og i værste fald vil kunne føre folk tilbage til kriminalitet. Hvis strengere straffe var løsningen, var der nul kriminalitet i Iran, USA og Kina. Til ansvar for fællesskabet. Med det sagt af Pernille Skipper, så er det også vigtigt for Socialdemokraterne, at straffen er så hårde, at de afskrækker folk fra at begå kriminaliteten. Derfor har vi også sikret, at det ikke længere skelnes mellem forskellige former for voldtægt. Og vi har hævet strafferammen for at optage og udbrede børneporno. Og derfor har vi været med til at hæve straffene for organiseret indbrudstyveri med gennemgående en tredjedel, ligesom vi var med til at hæve straffene for hjemmerøveri, så de i udgangspunkt giver mindst 5 års fængsel. Vi har også gjort det muligt at give bander og rockere dobbeltstraf for alvorlige forbrydelser. Men når man hører de borgerlige partier, er det her den eneste løsning. Så er det her den eneste løsning. Vi skal løbende se på, om nogle forbrydelser, der er straffes hårdere, men straf kan altså ikke stå alene. Der er nemlig intet fagligt belæg for, at højere straffe automatisk skaber mindre kriminalitet. Forebyggelse og resocialisering er afgørende redskaber i kampen for at undgå kriminalitet, og dermed skabe færre ofre for kriminaliteten. For eksempel er og bliver det forebyggende arbejde et afgørende våben mod radikalisering og ekstremisme. Ja, det kan jeg ikke helt sige, men som er et stort problem lige for tiden. De hårde sanktioner over for unge, der rejser i hellig krig, f.eks. i Irak, bliver derfor fulgt op af et indgående samarbejde med de sociale myndigheder og med de radikale unges pårørende, for at forhindre, at unge overhovedet drager afsted. Vi skal altså styrke den forebyggende indsats. Socialdemokraterne mener også, at vi skylder ofrene for kriminalitet den bedste hjælp, tryghed og omsorg. Vi er optaget af at give ofre øget hjælp og bedre behandling i retssystemet. Nu er tiden desværre allerede gået, men jeg håber, at jeg hjemme i stuerne har fået et indblik i de forskellige politikers holdninger, og jeg er bedre klædt på til næste folketingsvalg.